Indtil i dag har gearkasser med dobbeltkobling været forbeholdt biler i den dyre ende. Men fra i dag er vi leveringsdygtige i en ny generation af transmissioner med dobbeltkobling. Vi præsenterer den nye 6R-traktor fra John Deere med den banebrydende Direct Drive transmission. Resultatet? Endnu større komfort, hurtigere acceleration og fremragende effektivitet. Direct Drive er en revolution inden for transmissionsteknologien. Lad os se nærmere på det. John Deeres Direct Drive har en 100% mekanisk drivlinje med 2 særskilte koblinger i gearkassen. Med 8 gear er gearkassen med sin teknologi med dobbeltkobling ryggraden i denne transmission. En kobling kontrollerer de ulige gear, og en kobling kontrollerer de lige gear. Motorkraften passerer den aktiverede kørekobling og følger en bane gennem gearkassen og det valgte hastighedsområde, før den overføres til differentialet. Hver kobling passer sin bane i kraftforløbets dobbelt flow, de ulige gear og de lige gear. Mens det ene gear er tilkoblet, er næste gear allerede under forberedelse i den anden bane. Da gearet allerede er klar, behøver koblingerne blot at åbne og lukke på samme tid for at skifte gear. Det giver et hurtigt og blødt gearskift, uden at kraftflowet mellem motor og transmission afbrydes. Resultatet er større komfort og effektivitet. Kun elektromagnetiske aktuatorer, som kendes fra Formel 1, kan garantere et hurtigt og effektivt gearskifte på din John Deere 6R. 2 koblinger sikrer et konstant kraftflow. Hurtigt skifte baner vejen for suveræn acceleration. Du kan bruge Direct Drive i automode eller i manuel mode. Det er altid let og intuitivt at arbejde med. Du kan indstille hastigheder, og bremsepedalen leveres med integreret auto-clutch-funktion. Hastighedsområderne A, B og BC er designet til at matche de daglige opgaver på bedriften. Med 40 km i timen ved kun 1550 omdrejninger og 50 km i timen ved kun 1600 omdrejninger er Direct Drive imponerende effektiv. Og da færre områdeskift betyder færre momentafbrydelser, opnår du en mere blød og jævn kørsel og en bedre brændstoføkonomi. Med John Deeres eksklusive Direct Drive transmission med dobbeltkobling slår du 2 fluer med et smæk. Komfort og effektivitet. Vær et skridt foran. Kør ind til din John Deere forhandler allerede i dag og få en prøvetur.